Velkommen til inflationskurven. Som I kan se i 60'erne, der havde vi en usædvanlig højkonjunktur, men det dalede så dybt her hen mod 70'ernes oliekrise. Den steg så lidt igen, men aldrig helt op til det samme niveau, hvorefter den så dykkede en lille smule. Men det er jo selvfølgelig nødvendigt med de stigende priser på husmarkedet. Så kom der igen en stigning i 80'erne, og det var jo nødvendigt efter de hårde oliekriser med bilfri søndage. Så steg den igen, eller så faldt den i løbet af 90'erne. Det var desværre en nødvendighed. Men her er den desværre steget. Det er en god ting. Det er rigtig godt. Det er højkonjunkturen. Men her kommer krisen. Det er det niveau, vi er på nu. Det er slet ikke godt. Og det må jeres generation sørge for at fikse. Det her er kun 320%. Og det er meget lavt.